Velkommen tilbage til Dirty Dancing TV, hvor vi nu skal have fat i en konkurrence, og vi tager udgangspunkt i dig, Silas. Hvor meget bevæger du dig på sådan en forestilling her? Rigtig, rigtig meget. Sidst vi lavede den, der tabte jeg 10 kilo på bare at lave forestilling hver aften. Så det er rigtigt, jeg har ingen idé om, hvor meget det er, udover at det er 3 timer non-stop. Men det har jeg faktisk, fordi vi har haft en lille tæller på dig, som har talt alle de dansetrin, du har taget. Yeah. Kan du gætte, hvor mange det er? Jeg har lyst til at sige alt mellem 20 og 300.000. Jeg aner det ikke. Men jeg ved det godt. Jeg har det helt præcise tal. Og hvis du tror, du kan gætte det, så kan du være med i konkurrencen om billetter til Dirty Dancing i Operaen 2016. Du har 3 valgmuligheder. Du kan se dem her på Facebook. Send dit svar ind til os, og så trækker vi lod blandt de rigtige svar. Silas, det er lidt spændende det her. Jeg er også spændt på det. Ja, ja. Lad os ønske held og lykke til jer derude med konkurrencen.